Hej sammen, og velkommen til endnu en madvideo. Jeg er rigtig dårlig til at lave de her madvideoer, og det undskylder jeg rigtig mange gange for. Som regel, når jeg tænker, at jeg skal til at lave mad, så er det altså mega mørkt, og så er det svært at få filmet en video. Men lige nu der er der rigtig godt vejr, så tænker jeg en lille hurtig aftensmadsvideo her til jer. Vi skal have mørbrødkål og ovenbagt kartofler, som Oliver skal skrælle lige om lidt. Og så har jeg noget salat, jeg lige skal bikse sammen. Så en lidt nem, hurtig, lækker aftensmad. Så er kartoflerne skrællet, og det jeg så vil gøre, det er at skære dem ud i små både. Stænger, kan man vel godt kalde det. Og på et fad med olie og forskellige krydderier. Og ind i ovnen i cirka 20-30 minutter. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal stå, så I kan se, når jeg laver de her kartofler. Sådan der, tror jeg. Sådan der. Og så nogle små, fine stænger her. Og det er jo smag og behag, hvordan de her kartofler skal være. Men jeg kan godt lide, når det er sådan små rapser her. Det vil sige, at du har taget en halv over, så skærer du den i stykker, og så hver stykke tager du så og skærer dem i stænger. Jeg håber, at det gav mening, det jeg siger her. Så er der kartofler, og det smarteste vil nok være at dele den her portion op i to. Og til næste gang, jeg skal lave de her kartofler, ovenbagt kartofler, så tror jeg, jeg skal købe de der mini kartofler. Nye kartofler, tror jeg, de hedder. Fordi de skal ikke have så lang tid, nemlig. Og så vil jeg putte forskellige krydderier, som vi får se lige om lidt. Almindelig olie. Og jeg ved ikke helt, hvor meget jeg putter på. Bare sådan lige lidt der. Så putter jeg oregano på. Så noget specielt noget til kartofler. Jeg kan ikke helt huske, hvad det er for noget krydderi, og hvor det er fra. Jeg tror, vi købte det, da vi var i Grækenland, faktisk. Der købte vi sådan en blandingspose med lækre ting i. Og til sidst, hvidløgskrydderier. Mm. Sådan der. Og så vil jeg lige røre lidt rundt i det, så jeg fordeler det. Og så skal vi tænde ovnen på 200 grader. Og så vil jeg selvfølgelig vende tilbage, når jeg skal til at lave mørbræden. Så skal jeg til at ordne den her mørbræd. Og det man bare skal, det er, at man skal fjerne det her hvide sener og fedt og alt muligt, der sidder på. Og der er lidt desværre. Og så man kan næsten hive det af, hvis bare man tager ordentligt fat. Og jeg vælger at lade lidt sidde på, fordi det er faktisk med til at gøre den her mørbrad lækker, synes jeg. At der er lidt fedt på. Det er med til at give smag.
der er lidt. Det synes jeg er fint. Og hej. Så vil jeg putte den her mørbrad på panden. Og så skal det med olie på, og så skal vi have den op at stege på høj varme. Og så skal den vendes på alle sider. Og så skal den så steges i et kvarter. Og så skal den have hvile i 10 minutter. Hvidløg. Og så har jeg snydt lidt med hensyn til tilbehør, salaten. Det vil nemlig sige, at jeg får købt sådan en blandingssalat her. Fordi jeg lige for tiden overgår ikke at lave salat, og jeg synes nogle gange, at det kan være kedeligt at stå og lave salat. Jeg ved ikke helt, hvad for noget salat, der passer til. Så jeg har så en her fin blandingssalat, som er med hvidkål, gulerod. Ja, det var det. Jeg tror faktisk, der var mere ting i. Og det er meget lækkert med sådan en her pose. Og det er ordnet, kan man sige. Det er skyllet og det ene og det andet, så det er jo bare på tallerken. Vores aftensmad, og det kan godt være, at kartoflerne måske er lidt brune, men det kan Oliver godt lide, så det er jo meget godt. Og så er der lækker mørbrad, og jeg håber, I kunne lide den her video, og I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis I har en rigtig god idé til en video, jeg kan lave, og jeg laver desværre ikke kager. Jeg prøver at være sund, så derfor vil jeg ikke lave kagevideoer. Det håber jeg, at nogle af jer vil kunne forstå. Men vi ses selvfølgelig meget snart igen. Hej hej!